Sidder du og mangler FIFA coins, så tjek billige FIFA coins på dk ud og brug rabatkoden FIFAQUACK og få 5% rabat. Hej alle sammen og velkommen til den sidste episode af Chili-turneringen, og det er nok den her kamp, som der afgør det. Se hvem der skal spise chili. Af os to i hvert fald, for de to, der er her, Malte og Philip, de er begge to tabt, så de skal begge to spise chili, og så bliver det afgjort her. Så ja, lad os da bare komme i gang. TK! Det er godt træk fra mig i banen, synes jeg. Oh. Hvorfor er det ikke Vitokele, der tager den? Nej, der er mål, der er mål. Hvorfor? Er vi ikke enige om ordet, så er det fucking heldig. Vi skal lave Kunne du ikke bestille pizza, lille? Eller er det nok gjort det? Det gør vi nok. Nu er der altså mega typisk. Nej! Ja, fucking sindssygt. Præcis, TK! Jeg er selvfølgelig imod i den her kamp. Ja. Skal vise, du er player of the week. Vejle, det er fandme noget, jeg skal gøre. Jeg har en base. Kom nu, Vito Kille. Endelig. Nej. Jeg har spurgt op. En TK! Det er TK! Hvor meget skal han vinde? Fuck! Jeg vidste godt, der var Sarve, jeg tænkte lige, what? Fuck, der skal op i skoene. Og så spiller du rundt. Ja, ellers skal jeg sgu ikke komme til en chance. Dumme hund. Det var helt ikke. Ja! Jada! Det er fucking løgn! Det er fandme løgn. I det 90. Det er fandme FIFA's, det der. Fucking FIFA's. Nej. Prøv at se det! Malte! Ja, det er en god villa, det der. Det er en villa. Din fucking heldige klamme so, man. Hvad skulle det til for? Du er så mega heldig, du er, Wes. Du var en Philip. Ja. Nej, det er jeg i hvert fald. Jo, jeg kan tage dig. Det kan du ikke. Jeg tog dig mega mange gange hjemme min computer. Ja, så er det så nu, vi skal spise de chilier, som vi har fortjent, kan man jo kalde det. Vi kan se min krabat her. Det er en ordentlig krabat. Det er mig og Philip klar. Sådan nogle fæsen små nogen. Vi er i smule. Det er Quake, han skal have den største. Ja, den største. Ja, jeg kan godt. Okay. Skål, drenge. Skål. Du har så meget peber. Kan mærke frugtmagen. Der er i frugtmagen. Ja, man kan godt mærke. Meget fyldig sammen. Mm. Det er meget flak. Kom, den brænder. Det går igennem. Det er svært i maven. Ej, jeg sviger rørende med skide. Den er ikke ude i ørerne endnu, men jeg tror, det kommer. Det er nu. Skal den ned i hovedet? Hvad laver vi her på tårer? Det er stærk. Skal vi tage vand, eller skal vi ikke? Det er det, vi skal bare gøre den nu. Bare tag den nu. Er det ikke der, der skal? Kom. Det er bare skylde tunge, Malte. Kom med der! Malte! Jeg kan bare spise en pizza lige nu. Jeg tager ikke vand, fordi jeg har hår. Du er alt brænder. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Fuck, det er stærk. Åh, skib der. Prøv lige at lægge ned. Manden havde jeg tøj her inden. Jeg skal bare skulle luften ind. Fuck, det er godt, det er ikke var en kold alarm. Var det ikke det? Du tror bare, at jeg kommer til at dø. Er det ikke? Hvor skylder du, Anders? Der er en ringe. Se, jeg har overvejet. Kan jeg få gå ned med sluge og spyttet? Er det stadig glemt? Ja! Åh, spyttet! Jeg hørte, den bliver værre efter at Jeg kan lave hængeligt alle, så vi har ikke lavet. Hold kæft, mand! Hvad er det? Kom, hvad er det? Så knipser vi alle sammen! Det er kun 5 minutter fint, det her. Det er følelsen 5 minutter. Så kan man jo sige, så fik man lidt ud af at vinde. Det var en hård omgang. Og ja, jeg håber, I kunne lide den. Hvor mange likes for den her episode, det bestemmer I. Så like, hvis I kunne lide den. Like, hvis I kunne lide den her hurtige serie, som vi har lavet. Så ja, vi ses!